I dag skal vi tale om politisk korrekthed, om krænkelse, om racisme. Og jeg stiller spørgsmålet, om nære bare er et ord. Og til at tage den snak med mig, der har jeg ingen ringere end Tom Andkjær, også kendt som Nære Tom. Velkommen til. Mange tak skal du have, Christian. Du har jo allerede fået mig lidt på glatis, fordi jeg tror, jeg har sagt allerede nu nære flere gange på 40 sekunder, ja, du... end jeg har de sidste 4 år. Ja. Det føles godt, gør det ikke? Det kan vi jo så snakke lidt om, om det gør. Men du har jo i hvert fald taget det her ord til dig. Ja. Du har en bog, hvor nære indgår i titlen. Mm. Du har en videoblog, hvor det er med, du er, kalder dig selv for næretom. Mm. Hvad er det med ordet nære, som du bare er så vild med? Jamen, altså, det, der er interessant, det er jo, at du så mange andre siger, at jeg har taget det til mig. At, altså, det, der er mange, der fortæller ligesom, om det er noget nyt. Mm. Altså, jeg har jo altid været næretom. Jeg voksede op i Kolding. I 70'erne. Som eneste nære. Som eneste nære, faktisk. Ikke? Og alle kaldte mig næretom, og det var der ikke nogen ting, jeg tænkte, det var fint, og min nære kammerat kaldte mig næren, gør det stadigvæk. Jeg har kasketter, hvor jeg har fået broderet næretom ind. Så det sjove for mig er jo, at jeg har altid været næretom. Mm. Det har altid været positivt for mig. Så var det så, jeg vågnede op på et tidspunkt, så var det lige pludselig nogen, der sagde, at det må jeg ikke hedde mere. Og der er jo sådan indbygget, at hvis nogen man ikke skal sige til mig, det er, at det må du ikke. Ja. Men altså grundlæggende, så synes jeg, det er fedt at være nære. Altså min hudfarve har givet mig mange flere fordele, end at give mig bagdel igennem mit liv. Jeg har altid synes, at... Jeg prøver lige at sige lidt mere om det, fordi altså, der er jo mange, der vil sige, at det at være mørk i huden, mm. eller det, at det kan være en ulempe, men du siger lige frem, det er ikke bare ligegyldigt, det er faktisk en fordel. Jeg synes, det er en fordel altså, på mange områder. Altså, det er jo lige fra... med tøjstil, mit tøj, altså hvis du er en nære, så kan du tillade dig at gå mange andre, sætte tøj end andre kan, altså dig i et rødt satin, her habitsæt, det vil ikke fungere. Gjorde jeg det, så ville man tænke, det er sgu meget cool. Der er der ingen ved en tvivl om, op igennem 70'erne og 80'erne, hvor jeg var den eneste nære i Kolding, jamen hos pigerne gav det måske også nogle fordele, fordi at jeg var eksotisk. Og så fordi jeg er vokset op i en familie, altså min mor hun er rødstrømpe og provokatør, så jeg er vokset op i en familie, hvor det at være anderledes var jo godt, altså det der med at stikke ud. Mm. Så jeg synes, det har givet mig en masse fordele, og synes, at... Altså det derfor, jeg siger, jeg synes, det er fedt at være nære. Altså min mor hun sagde en gang til mig for mange år siden, for jeg har selvfølgelig også været ude i perioder af mit liv, da jeg var teenager, eksistentiel krise, og tænkte, åh, hvorfor har jeg ikke langt lyst over her, Søren har blå øjne og sådan noget her. Jeg var stor fan af Wham og George Michael, og hvorfor lignede jeg ikke George Michael? Jeg kunne ikke få George Michael, og jeg fik sådan noget fucked up afro i stedet for. Så jeg har også været der, men jeg kan huske, min mor hun sagde til mig en gang, at jeg skulle huske på, at der er nogen, der vil elske dig for din hudfarve, der er nogen, der vil have dig for din hudfarve. Du kan ikke fjerne nogen af dem, fordi sådan er livet. Men som hun sagde, en ting er helt sikkert, at jo mere du fokuserer på den ene gruppe, jo mindre plads er der til den anden gruppe til at påvirke dit selvværd. Og så vælger du selv. Ikke? Så jeg stoppede for mange år siden med at lade være med at kigge på dem, som der ikke synes, det er fedt at være nære. Så kig på den store gruppe, som der synes, det er fedt at være nære. Ja, og er der så, oplever du nogle gange, at nogen forventer noget? Fordi altså, hvis du er nære tom, ja. så kan du også spørge dig altså, den del er der jo også, ikke? Altså, der er jo mange af de der skrøner om nære. At, altså, nu, jeg har meget rytme, jeg kan også spille på instrumenter, men altså, jeg er ikke særlig god til basketball. Jeg er ikke sådan specielt til sort. Altså, jeg elsker 80'er pop med Wham og Modern Talking og sådan noget. Så jeg kan da godt mærke nogle gange, nu spiller jeg også som DJ nogle gange, jeg kan godt mærke nogle gange, når der kommer nogen op og ønsker sådan meget sorte R&B-nummer, jeg siger. Og tror, I connecter? Ja, vi tror, vi connecter, ikke? Og siger, at det må du da kende, og hey, ja. Og jeg står sådan lidt, nej, den kender jeg sgu ikke. Så sådan lidt, har du købt den farve? Altså, hvordan du endte der? Ja. Så jo, så følger der nogle ting også, som der følger med, fordi at folk har en forventning. Mm. Og det er jo det, som jeg synes, der er interessant at lege med, fordi på den ene måde, så dem, som der går meget op i det her med, at du er sort og sort kultur, de bruger meget tid på at sige, jamen vi er alle ens, vi er alle lige, vi er farveblinde. Men det er faktisk dem, som der tager sig allermest af, det med hudfarve, ikke? Altså, så på den måde er der nogle forventninger, som jeg synes er interessant, fordi i min verden er hudfarve fuldstændig ligegyldigt. Mm. Altså, det er jo ikke nogen, altså, om jeg er nære, og du er hvid, det er jo i princippet ligegyldigt, det er jo, hvad vi indeholder. Så kan det være, at jeg måske har lidt rytme, og du har nogle andre ting, men grundlæggende, altså, så er vi jo ens. Mm. Der er jo ikke sådan, mange af de skrøner, det kan jeg lige så godt sige, de passer ikke med nære. Altså, nu er jeg brasilianer, og der er også mange, der tror, at alle brasilianer kan danse, ikke? Mine nevøer, de kan ikke finde ud af at danse, ikke? Altså, og da min kæreste var med i Brasilien første gang, kiggede hun på og sagde, en brasilianer, der kan danse, ja, jeg kan ikke spille basketball. Mm. Så for mig er hudfarve ikke afgørende. Så jeg synes, det er sjovt at lege med de her ting, man møder med, at
nu er du nære, så skal du kunne lide det, du skal kunne synes det, du skal kunne mene det, og vi er brothers, fordi vi har samme hudfarve, og jeg tænker, nej, ikke specielt, altså, jeg kender dig ikke. Vi kan godt hilse på hinanden, og det er meget sjovt, men lad os bare holde den til det. Ja. Men i det siger du vel også så, at racisme ikke er noget, du sådan, tænker jeg, har oplevet meget af? Eller hvordan ser du egentlig racisme i Danmark? Jamen altså, jeg synes vi har et problem med ordet racisme. Fordi det er ligesom, om der er ingen tvivl om, der er racisme, også i Danmark, det er der i hele verden, det skal der ikke have nogen tvivl om. Problemet er bare, at der er kun én form for racisme, der bliver anerkendt. Altså der er kun én racisme, der bliver italesat, der er kun én form for racisme, som der bliver kæmpet imod. Og det er den racisme, som der er fra hvide mod sorte. Mm. Men den er faktisk meget, meget lidt. Altså hvis jeg kigger tilbage på de sidste 20 år af mit liv, så tror jeg måske, at jeg har oplevet racisme fra hvide, måske en eller to gange. Hvorimod jeg har oplevet enormt meget racisme fra folk fra Mellemøsten. Det der til stadighed møder enormt meget racisme. Så racisme er blevet sådan et mærkværdigt ord, som vi bare kaster i flæng. Hvordan kommer det til udtryk, altså, når du siger, at du oplever racisme? Jamen det gør jeg jo for eksempel ved, at hvis jeg... hvis jeg for eksempel udtrykker, at jeg synes, det er fedt at være nære og sådan nogle ting, jamen så er jeg racist. Hvordan kan jeg være racist ved? Jo, fordi det er noget med en sort historie, og de bliver mange af dem, jeg møder, af de her mellemøstlige mænd, de bliver enormt aggressive. Du er også bare en nigger, og du er bare en slave, og du er en onkel Tom. Altså, de kører meget på det, som de brokker sig over, andre gør ved dem. Mm. Så jo, der er racisme. Jeg synes bare ikke, at der er meget racisme fra hvide mod sorte. Jeg synes, der er enormt meget racisme fra minoriteter imod andre minoriteter, og fra minoriteter imod hvide. Jamen, jeg har indtryk af, at der lidt er sådan en hakke over den. Det er der. Altså, der er ja. Ligesom, vi har nogen her, og så har vi nogen der, ja. og det er også noget minoriteter, ligesom. Ja. Det er ikke alle minoriteter mod de hvide, de er altså også rimelig gode til. Ja, det er også internt, ikke? Så sådan en stor mismatch, og racisme som bare smider. Mm. Ikke? Hvor jeg siger jo, altså, jeg synes jo, at personer som dig, altså, du er nok det mest jagtede, og mest, undertrykte race i Danmark, PT. Altså, du er en midaldrende hvid mand, du er på alle måder, vil du opleve racisme. Fordi at du må ikke være stolt over din hudfarve, du må ikke være stolt over dit land, du må ikke udtrykke negativitet, eller kritik, eller skepsis over for folk, der kommer ind. Du må ikke prøve at beskytte den kultur, som du endnu engang har, fordi så er du racist. Ikke? Altså, man må sige alt til dig, ja, men du må ingenting sige. Og jeg synes, man, altså nu, for eksempel Jim Lyngvild, altså jeg kan blive rystet over, hvordan den mand nogle gange bliver behandlet. Altså ligesom om, man må sige alt til Jim Lyngvild. Man må kalde ham racist, man må kalde ham nazist, man må kalde ham pædofil, man må bruge de grusomste ord om den mand. Mm. Og det eneste, han i princippet har gjort, det er at være stolt over den danske kultur. Mm. Han går meget op i vikinger, han er stolt over Danmark, han er stolt over danske værdier. Det er det eneste, han har gjort. Mm. Altså jeg har aldrig hørt Jim Lyngvild være racist. Nej. Jeg har hørt ham være stolt over sin kultur. Ja, ja, og da han skulle, da det blev annonceret, at han skulle lave noget for Nationalmuseet, så var jeg inde og kigge på deres Facebook-side, og altså, folk gik amok. Ja. Altså, og det var sådan noget med, det var også noget med nazist og racist, og hvordan kan I have en racist til at udstille, og det er bare sådan, hvor kommer det fra? Altså, ja, og det er ligesom om, at der er sådan en tendens til, at og nu er vi ikke fordi jeg er efter dem specielt, men venstrefløjen, der er kommet sådan en eller anden tendens til, at hvis du er på venstrefløjen, så må du sige lige meget, du må sige alt, altså du må kaste om dig med ord, men hvis man så er lidt kritisk over for venstrefløjen, eller kritisk over for indvandring, så er du racist, og du er det ondeste menneske, ikke? Altså man kan sidde en pige som Ida Auken, som jeg synes har været et enormt fornuftigt menneske, selvom vi ikke er politisk enige, så jeg altid synes, hun virker savlig, kan sidde på 24-7 og sammenligne Nye Borgerlige med Hizb ut-Tahrir, og sidde og snakke om fascisme, og sådan nogle ting, hvor jeg tænker, jamen er der ingen, der kan høre, hvad pigen hun sidder og siger? Altså, og det er helt andet tendens til, at lige pludselig så er det okay at sige alt. Jeg oplever det også på min Facebook-blog. Altså folk kan jo komme med nogle smøre så langt om, hvor et kældermenneske er, hvor ond jeg er, hvor racistisk jeg er, og hvor fordømmende, og hvordan jeg er blevet hjernevasket af hvide imperialister. Og hvis jeg så, nu kan jeg godt være lidt rap i kæften, fordi jeg er vokset op i et hvidt samfund, så jeg lærte meget hurtigt at kunne være hurtigt på aftrækkeren. Jamen så bruger de fuldstændig sammen, hvordan kan jeg til mig at være sådan? Og så må jeg sige, prøv lige at gå tilbage i kommentarerne og høre, hvad du lagde ud med. Ja. Og det er sjovt, jeg var inde på din side på et tidspunkt, hvor du sikkert har sagt et eller andet uanstændigt. Mm. Og, det sker. Og så var der nogen, der kom ind, og så og det i sådan et identitetspolitisk overdrev, hvor at, det var sådan noget med, du kunne ikke tillade dig at sige noget omkring
omkring sorte. Mm. Du kunne ikke tillade at bruge nære osv. osv. Fordi du var ikke rigtig nære. Ja. Fordi du var nemlig fra Brasilien. Ja. Og der var en, så var en af de ting, nu kalder min klare Sofie, hun var garanteret rukker. Ja. Jeg ved det ikke, det forestiller mig. Så var en af dem, der skrev til, jo, klare Sofie, hvor tror du nære i Brasilien kommer fra? Ja. Altså, ja. Kunne du forestille dig, at det måske kom fra det rigtige Afrika, at det var slaver og sådan noget? Hun vendte aldrig tilbage, men altså, det illustrerer meget godt det der, den der sindssyge tankegang omkring, at du må ikke sige de ting, fordi du ser ud, som du gør. Ja. Og du er ikke rigtig nære, så det, du siger, det tæller ikke. Nej. Din oplevelse, den tæller ikke. Og så problemet er jo også, at mange af dem, som der går ind i den her debat omkring nære og omkring racisme, de har jo ikke sat sig ind, altså, i hvad slaveri var. De har ikke sat sig ind i den amerikanske historie. Det vil sige, at de har læst første side af den her store slavebog på 1000 sider, ikke? Og så nåede de ikke videre, og så har de set en masse amerikanske tv-serier og tænkt, okay, de sorte var onde, eller de forfærdelige, eller dem, der blev slaver, og de hvide, der var de onde. Mm. Ikke? Altså hvis man prøver at sætte sig ind i, hvad der reelt skete, altså de sorte slaver, der kom til USA, altså de blev solgt af andre sorte til hvide, som der bare lå uden for kysten. De kunne da ikke komme ind i Afrika, for så kunne de syge, ikke? Og der havde været slaveri i Afrika, længe før de hvide kom, hvor de stærke stammer brugte de svage stammer. Så det var egentlig de sorte, som der selv startede det. Og længe efter, der var slaver i USA, jamen der blev der stadigvæk solgt slaver i Afrika og i Mellemøsten. Og det var faktisk de hvide englænderne, europæerne, som der kæmpede en kamp for, at man stoppede med at sælge mennesker. Mm. Og den dag i dag blev der stadigvæk solgt mennesker, hvide mennesker, gule mennesker, mennesker fra Indien. Mm. Men det er ligesom om, at jamen, det er jo fordi, at vi, altså, vi i Europa og i Vesten, vi har jo på en eller anden måde haft et eller andet opgør med, at vi har jo ligesom taget stilling til, det var ikke i orden. Mm. Og så har vi jo påtaget os en eller anden form for skyld, altså en eller anden form for, og det er jo fint nok, fordi det var jo ikke i orden. Nej. Men det, der så sker, er, når andre ikke har den samme erkendelse, eller, så er det ligesom, så er det et hvidt problem. Det er kun hvide, der var slaveejere og sådan noget. Og det er jo sådan verdenshistorisk set fuldstændig vanvittigt udsagn. Fuldstændig. Men det er jo men det er sådan, det er blevet. Oven i det er det også blevet til, at den sorte kultur, hiphop-kulturen, rap-kulturen, den påtog sig jo den der offerrolle, den der med, vi var slaver, vi var blacks, og vi var gangster, og vi skal tænke for 400 år siden. Ikke? Og det blev sådan en anden ting, at lige pludselig så var det, altså det var en del af den sorte identitet. Mm. Altså, hvis jeg for eksempel som nære ikke hører tungt hiphop, er lidt sur på de hvide, føler mig lidt undertrykt og bliver lidt stødt af alting, jamen så er jeg for hvid. Det vil sige med andre ord, en sort mand kan ikke være en stolt mand, som der godt kan lide hvide, har lagt slavetiden bag sig og sagt, det var noget lort, det er vi enige om, vi glemmer det. Jamen så er jeg for hvid. Det vil sige, det at være sort, også i USA, er sådan en identitet med, at så skal du være tung, og du skal sådan lidt. Og den bliver ført lidt over, synes jeg, til mange sådan anden generations indvandrere i Danmark, ikke? Mm. Hvor de taler på en speciel måde. Det skal det der ghetto, hele det der, ikke? Hvor jeg tænker, jamen, det er jo ikke en måde at komme videre på livet. Altså, det bliver man holder ligesom fast. Man holder fast i den her med, at jeg skal tale sådan, jeg skal gå sådan, jeg skal høre din musik, jeg skal være lidt sur hele tiden. Mm. Og det er også det, man ser i USA, ikke? Hvor jeg tænker, jeg boede i alle en periode, ikke? Hvor jeg også snakkede med mange sorte og sagde, hvorfor er du så sur? Ja, men det var jo slaverne, og det var, siger, prøv at, det er jo 250 år siden, og du ser rimelig ung ud. Så vidt jeg ved, så har du da ikke oplevet det. Mm. Nej, men det var også, det var svært at sige. Altså, struktur. Ja, og der var mange ting at sige. Altså, der er jo masser af sorte, som klarer sig fint i USA, har gode jobs, tjener penge, bor fint. Hvad med dem? Jamen, de er jo blevet for hvide. Ja. Det vil jeg faktisk gerne dykke ned i, fordi det er en anden form for racisme, jeg lidt oplever. Det er nemlig den der, du får hvid racisme. Ja. Og jeg skal være helt ærlig at sige, egentlig så bryder jeg mig ikke rigtig om ordet nære. Mm. Men nu har jeg sagt det så mange gange sammen med dig, at nu er jeg på en måde. Men det er ikke et ord, jeg selv sådan ville gå og bruge. Men så er der sådan et ord som perker, for eksempel. Mm. Der var en i dag på min Facebook-side, der skrev noget med perker. Ikke? Mm. Og det var også normalt faktisk noget, jeg ville gå ind og korrigere. Mm. Men jeg holdt faktisk lidt igen, fordi vi skulle have den her samtale. Så det satte sådan en lille, kan jeg nu også det? Men der er sådan noget med, at okay, jamen, det er min side, eller det er mit hus. Ja. Der er ligesom mine personlige grænser for, hvad jeg synes, der er i orden måde at tale om. Men der er faktisk et ord, jeg synes, der er værre. Mm. Det er præmieperker. Ja, eller onkel Tom, eller hvad det nu er. Ikke? Den der idé om,
at folk, der ser ud på en bestemt måde, de skal tænke og gøre på en bestemt måde. Ja. Det kan jeg slet ikke håndtere. Nej. Og det der er så folk, politikere og meningsdannere osv., der slipper afsted med, altså at give det der onkel Tom eller det der præmieperker stempel til nogen, at de er for hvide eller for danske, som det jo så også tit er, ikke? Det kan simpelthen drive mig til vanvid. Ja. Og hvis jeg var en, der havde anden etnisk baggrund eller andet, og skulle have hvide, jeg var for dansk, fordi jeg gik rundt og sådan opførte mig som majoritetsbefolkning, at det skulle være et problem. Det ville jeg blive sindssygt af. Og det er jo, altså jeg hører den tit, og det er en mærkelig tendens. For det første, fordi det er ligesom om, jamen du er også for dansk, ligesom det at være dansk, det er noget negativt. Altså ligesom om, at være dansk, det er blevet en skældsord. Ja. Hvor jeg tænker, det er da fedt at være dansk. Altså nu har du kommet herop, og du ikke bestiller andet og roeskrig om, der er ikke nogen behandlet som dansk. Ikke? Altså du, jamen jeg er dansk, selvom jeg ikke, og nu, jamen prøv at, samtidig så bruger du ordet dansk som noget negativt. Så der er sådan en anden konflikt der i sig selv. Men det er jo en enorm mærkelig måde at arbejde med tingene på, fordi at det gør, at offerrollen er blevet det nye sort. Det er fedt. Altså, jeg skrev sådan en klumme på et tidspunkt, hvor sådan det nye sort, det er offerfaktoren. Så det handler om at putte dig i en offerkasse. Og jo mere offer du kan blive, jo bedre er det. Ikke? Altså, gud, altså, du er både sort, og du adopterer. Hold dig op, du må virkelig. Og vokse op i en lille provinsby, hvor du er næst sort i hele byen. Det må da være forfærdeligt for dig. Du er nok blevet hjernevasket. Ja, eller også, for det var pisse fedt. Ikke? Men det er den der med, at præmieperker, onkel Tom, og det er den igen. Hvis du ikke makker ret, så må folk kalde dig alt. Ja. Jamen, jeg tror simpelthen, at der er nogen, der ikke tænker over, hvor dybt fornærmende det i virkeligheden er. Også racistisk. Altså, der er noget, den der forventning om, at du kommer fra et bestemt sted, så skal du have bestemte holdninger. Det er jo racisme, men i sådan nærmest i din grundform. Jamen, det er det jo, men der har jeg, altså jeg har jo sådan lidt, at altså til at starte med, synes jeg, altså alle ord er neutrale, og det handler om, hvilken årsag, hvilken intention man ligger, ligger i det, ikke? Og jeg har sådan lidt, når folk kalder mig onkel Tom, altså, så er det jo fordi, man er sådan lidt underfrankeret, og man ikke rigtig har nogen argumentationer. Så der skal meget til, før jeg føler mig racistisk angreb, fordi mange af dem, som der er racistiske, altså inden så har de også en selv hudfarve. Og jamen, det er jo sådan en form for skjult racisme. Ja, jamen det folk er det. Folk tænker jo ikke, at det er racistisk, men det er jo på en eller anden måde, fordi der er nogle forventninger til dig. Ja. Du passer ikke ind i den kasse, og nu er du for hvid, eller du er for et eller andet. Ja. Det er jo altså, jeg, altså personligt, der har jeg synes jo det, så er det fordi, man er mindre bemidlet. Altså jeg synes, det er uintelligent. Og derfor så påvirker egentlig ikke mig. Nej, men jeg kunne bare godt tænke mig at plante et rødt flag der og sige, altså, at folk ligesom er bevidste omkring, når de hører nogen gøre det der, hvad er det egentlig, der ligger i det? Altså, hvad følger der med den tankegang? Ja. Der følger noget dybt usympatisk med. Helt vildt, helt vildt. Men det er jo det, som jeg synes, der er ved at ske i Danmark. Det er, at vi accepterer jo, at der bliver lavet en masse kasser. Vi accepterer lige pludselig, at ting, som vi for nogle år siden i Danmark, aldrig nogensinde kunne finde på at diskutere. Ikke? Det begynder vi at diskutere nu, fordi at vi glemmer, at vi er et land, som har værdier, der udspringer af en arbejderkamp, af en kvindekamp, masse frihed, liberalisme, fri sex, fri has, fri seksualitet. Ikke? Så lige begynder vi at diskutere nogle ting, med at tænke, jamen, hvordan kan det være til debat? Altså, vi begynder sådan at diskutere symptomer, uden at diskutere årsager. Altså, vi diskuterer et håndtryk. Ikke? Altså, jamen, det er jo årsagen til, at man ikke vil give et håndtryk. Ja, håndtrykket er bare... Det er bare symptom, ikke? Altså, symptom på noget, der... Og jeg synes, det er skræmmende, at vi hele den her, for eksempel den der håndtryksdebat, at der ikke nogen siger, jamen, mener I seriøst, at for eksempel en kvindelig borgmester, som skal være den første, som der byder den nye danske statsborger velkommen, at hun skal byde velkommen til en mand, der kigger på hende og siger, prøv at høre, kammerat, dig hilser jeg ikke på, fordi du er en kvinde. Fordi har jeg i magten, så har du aldrig nogensinde fået magten, fordi kvinder under mænd. Altså det mest diskriminerende, og det der strider alt imod alt det, som vi har af danske værdier, det vil så acceptere. Fordi det bliver en diskussion om et håndtryk. Ikke? Vi tænker ikke på, at ham, som der rent faktisk ikke giver håndtryk, årsagen til det, strider imod alt, hvad vi har kæmpet for. Ja, og det banaliseres jo til netop, at det er et håndtryk, eller en burka, det er jo bare et stykke stof. Ja. Eller, altså, der er jo ting som den der... Og det er sådan en typisk, jamen, det er bare, nej kære venner, vi er i gang med nogle store værdiproblemer, som vi på ingen måde italesætter. Og hvis man tillader sig at bare være lidt kritisk og prøve at gå lidt dybere,
jamen så er du en onkeltom, eller du er en racist. Ikke? Altså, der er ikke nogen, ligesom alt fornuft og rationel tankegang, det er væk. Mm. Ikke? Fordi det handler om de kasser, som du snakker om. Jamen det er vigtigt at få det ned i en kasse. Mm. Jamen skal vi kigge på den kasse og spørge, om den er rationel, giver den mening i vores samfund, i et frit liberalt samfund? Det kigger vi ikke på. Vi skal forholde os til kasser, ellers bliver vi forvirret. Tænker du, at det er blevet bedre? Altså, fordi jeg føler, altså, jeg føler lidt, at den der med det der racisme-stempel, at den er altså ved at folk ved godt, at de er idioter, når de kalder andre mennesker, der bare siger, jeg synes ikke, det er så fedt, at vi er, vi har de demografiudfordringer, eller indvandring har de problemer. Så er man ligesom stoppet med at sige, du er racist. Ja. I et eller andet omfang. Jeg oplever det i hvert fald. Jeg oplever det i hvert fald ret sjældent. Ja. Og når jeg oplever det, så stopper de med det. Ja. Jamen, jo, det er blevet bedre, men problematikken, synes jeg, er, at igennem lang tid har det været sådan de to yderfløje, der stod og råbte og skrænede hinanden. Mm. Og så har vi en kæmpe stor gruppe i midten, som måske ikke altid er politisk enige, men vi vil frem til det samme mål, som er et frit, liberalt Danmark, hvor vi har demokrati, og vi er alle lige. Ikke? Så var der sådan en periode, hvor sådan de er ekstremt begyndt at blande sig og råbe lidt af hinanden, og nu er vi sådan ved at få den skilt lidt ud. Men problemet er tit, at det bliver sådan lidt stadigvæk to fløje. Mm. Ikke? Altså det bliver meget, enten så er du højrefløj, eller også så er du venstrefløj. Ikke? Og et eller andet sted synes jeg jo, hvis vi kigger på Danmark, internationalt set, så er vi verdens mest liberale land. Altså vi har jo ikke nogen højrefløj. Altså i forhold til, hvad de har i andre lande. Altså den højrefløj, vi har i Danmark, er rimelig slap i forhold til Australien eller England eller andre steder. Ikke? Mm. Så vi er enormt liberale. Det er derfor, jeg har sådan lidt, jamen vi vil et eller andet sted meget det samme alle sammen. Så lige meget om du er venstrefløj eller højrefløj i Danmark. Men vi står og diskuterer penitenser. Ja. For jeg tror egentlig, i et land som Danmark har vi faktisk muligheden for at nå til en meget større enighed. Fordi at altså, og der er ligesom nogle fundamenter, et eller andet fundament, vi langt hen ad vejen er enige om. Ja. Og som vi bygger ovenpå. Ja. Og det, som nogen problematiserer, det er jo, hvis man ikke, altså de folk, der så ikke er enige i de fundamenter. Ja. Man kan hurtigt komme ind i de her fløjkrige. Ja. Og også putte hinanden i kasser. Ja. Du er højrefløj. Ja, og man kan sige, altså så hører man nogle venstrefløjspolitikere til at sige noget om, at hvor onde højrefløjen er. Mm. Og så kan de så bagefter udtrykke stort set det samme. Mm. Ikke? Altså, jamen, de er også onde, fordi at, de er imod indvandring. Og det er også forfærdeligt. Og så 5 minutter efter siger, at vi skal måske nok begrænse indvandring lidt. Mm. Ikke? Hvor jeg har sådan lidt, jamen, jeg tror egentlig, at vi i Danmark er meget enige om mange ting. Mm. Men det bliver blæst op til noget, fordi at det bliver hurtigt gjort til en fløjkrig, som du nævner. Og vi skal have nogle onde mennesker, for at vi selv kan være gode. Mm. Ikke? Og der er nogen i Danmark, som rigtig gerne vil have de rigtige meninger. Og så gør de onde endnu ondere. Fordi så står mine meninger helt lysende klar under en lille stjerne. Ikke? Mm. Og det synes jeg er lidt problematisk. Og det gør... Det er jo dejligt at være god. Det er fantastisk. Det er dejligt at være godt menneske. Det er altid dejligt at være godt menneske. Ja. Og de andre, det... Ja, og det er de onde, ikke? Altså. Ja. Ser du nogen... Altså, den her politiske korrekthed. Ja. Ser du nogen problemer ved det? Altså, hvad er det? Er der sådan... Kan du nævne konkrete problemer for det? Eller er det mere sådan... Det er bare ufedt? Eller hvad... Jamen, jeg synes jo, det er et problem, fordi at vi glemmer at diskutere det rigtige. Altså, vi diskuterer symptomer. Det vil sige, at for eksempel med burkanen, for eksempel med håndtrykket, ikke? Så begynder vi at diskutere, om det er 30 gram stof, eller det ikke er, eller om det er et håndtryk. Jamen, jeg giver heller ikke alle håndtryk og sådan noget. Det er også hygiejne og sådan noget ting. Hvor jeg siger, jamen, det handler om, det er jo, at vi på grund af den politiske korrekthed, får vi ikke debatteret det, der er vigtigt. Det, vi debatterer i 70'erne, i 60'erne, hvor vi debatterer, jamen, mænd og kvinder lige, ikke? Har kvinder lige så meget til en seksualitet, som mænd har. Ikke? Det er ligesom om, det glemmer vi. Ikke? Og der synes jeg, det er et problem, at vi er blevet dårlige til at debattere i Danmark. Mm. Vi er blevet enormt dårlige til det. Hele den der debatkultur, vi havde i 70'erne, hvor vi var op på barrikaderne, de unge mennesker barrikerede, de debatterede, vi snakkede om tingene, og bølgerne gik højt, og vi var uenige. Det handler ikke om at være enige, det handler om noget til enighed. Den er vi glemt, fordi der er kun én sandhed. Og hvis du ikke tror på den sandhed, så er du nærmest psykopat. Det, der var måske en større respekt for debatten. Ja. Altså for selve meningskampen. Ja. Ja. Altså nu, jeg er vokset op med en mor, der rødstrømmer på barrikaderne, og diskuterer meget det her med ligestilling mellem kvinder og mænd, og seksualitet og sådan nogle ting. Så jeg er jo vant til, jamen vi diskuterer også det, der gør ondt. Mm. Og fordi du har en anden mening af mig, betyder det ikke, at du er et ondt menneske.
Det betyder ikke, at jeg er uenig med dig på alt. Det betyder, at vi skal tage stilling. Ikke? Og det, jeg synes, at vi savner i dagens Danmark, det er, folk er for dårlige til at tage stilling. Altså, de kaster om sig med udtalelser. Ikke? Jamen, du er også det ene. Og jeg tænker, jamen, du tager ikke stilling til, hvad det egentlig er, du sidder og siger. Nej. Jamen, for der er jo en risiko for, at den politiske korrekthed på en eller anden måde gør det svært at diskutere noget substans. Ja. Simpelthen fordi, altså, det hænger jo meget tæt sammen med berøringsangst. Fuldstændig. Og altså, vi har nogle rigtig grusomme eksempler fra England, for eksempel med de her pædofilringe. Med de her, jeg tror det var pakistanske primært, grupper, som misbrugte sindssygt mange piger, og politiet og myndighederne tog simpelthen ikke gribe ind. Mm. Og jeg tænker også, at der i Danmark er noget lignende, at det ved jeg, der er, i forhold til, at man accepterer simpelthen nogle flere ting. Mm. Man accepterer, at de her børn, de bliver måske slået lidt mere hjemme end de andre børn. Ja. Man accepterer nogle ting, fordi man er berøringsangst. Ja. Man vil ikke sætte ord på, man vil ikke tale om det. Mm. Og det er jo sådan et ret konkret eksempel på, hvordan den her politiske korrekthed fører til en berøringsangst, der ikke rigtig gavner nogen. Jeg oplever det på min egen krop. Altså, fordi jeg synes, jeg er et meget, meget mangfoldigt menneske. Jeg kan godt lide andre kulturer. Jeg har ikke noget specielt mod nogen. Jeg kan godt lide danske værdier, og synes, vi har noget helt unikt i Danmark. Mm. Og det vil jeg gerne bibeholde. Jeg føler aldrig nogensinde, jeg er racistisk mod nogen. Jeg synes aldrig nogensinde, at jeg stigmatiserer nogen. Jeg går meget ud af, når jeg diskuterer for eksempel muslimer og islam, del det op og sige, at der er forskel på islam og muslimer. Man kan sagtens være muslim i Danmark og så have danske værdier. Jeg siger ikke muslimer som noget ondt, og gør meget ud af adskilte. Men på grund af en politisk korrekthed, oplever jeg nogle gange, at jeg bliver sat i nogle bås, hvor jeg tænker, jamen, kan du slet ikke læse, hvad jeg skriver? Altså, jeg kan lige frem skrive, altså den sidste video, jeg lavede her for så tid, som siger netop, at jeg er træt af at se, at de altid hører ekstreme muslimer ind, og gør ligesom om, at sådan er det at være muslim. Hvor jeg siger, prøv at der er jo tusind måder at være muslim på, ligesom det er at være kristen. Mm. Så lad nu være med altid, jo de her ekstreme tosser ind, der får lov til at sidde og sige, sådan er det at være muslim. Nej, sådan er det ikke. Sådan er din fortolkning af islam, kære ven. Og det er meget forskelligt, fordi du rammer nogle muslimske venner, som jeg holder meget af, som er 100% danske. Mm. Men på grund af den politiske korrekthed, hører man ikke engang efter, hvad jeg siger. Altså man tør simpelthen ikke tage den debat, at det kunne være, at der rent faktisk var forskel. For det første, fordi venstrefløjen, jamen det er sådan helt panisk overfor dem. Du må ikke sige noget negativt om det. Men det er også galt på højrefløjen, fordi de her enkle ekstremer, sådan, jamen du kan ikke sige, at der er nogen muslimer, der er gode, fordi de er alle sammen onde. Nej, prøv at, og det er der, den kommer det der med, at det er jo to tosser, der står og skriger, ikke? Og hvis man så prøver ligesom at begynde at sige, prøv at lade os tænke rationelt. Vi har et problem med islam. Vi er ikke grundlæggende problem med muslimer, vi har problem med en gruppe muslimer, som har en sindssyg fortolkning af islam. Mm. Det rammer os, og det rammer også de der helt almindelige danske muslimer, der er, for de bliver fanget. Lad os nu prøve at fokusere på dem og snakke om de sindssyge ting, de gør. Jeg oplever faktisk også det der med, at når jeg prøver sådan at være nuanceret, så kommer der altså også nogen fra den ekstreme højre ind, og så er jeg landsforræder. Ja. Jeg vil Danmark det værste og sådan noget, hvor jeg tænker, jeg synes, det er sådan rimelig, rimelig skarp på de her problemer. Men det er som om, at der mangler noget plads til nogle nuancer. Ja, men det er fordi, at, som du reserverer sagde, det er fordi, vi har de kasser. Mm. Og i dag skal alt være kasser. Vi skal kunne forstå alle de kasser. Fordi vi vil ikke tage stilling til så meget. Fordi hvis vi tager stilling til, så gør det ondt, fordi så kan vi lige pludselig finde ud af, gud, den der 40-årige integrationspolitik, vi har haft, den er måske fuldstændig fejl. Måske har vi et problem, måske har vi sagt ja til noget, måske har vi glemt os selv lidt. Det vil vi ikke røre ved. Ikke? Altså, fordi vi skal huske på, at venstrefløjen, de står på skuldrene af dem, som der rent faktisk kæmpet for seksuel frihed, ligestilling og arbejderkamp. Ikke? Altså, det var deres gruppe, der startede det. Ikke? Ja. Og nu er vi ved at sælge ud af hele lortet. Og jeg kan godt forstå, det er træls. Det kan jeg sagtens forstå. Men vi løser det ikke ved at lukke øjnene for det. Og jeg synes jo også, det er et problem, at og det oplever jeg jo med nogle af de venner, jeg har, der muslimske. Jeg synes, det er skræmmende at se, at vi har en stor gruppe muslimer i Danmark, som er blevet danske, som lever efter danske værdier, har været her i 30-40 år, og fuldstændig ligesom du og jeg. Ikke? De har levet her, vi har accepteret dem, vi har taget dem til os. Nu kommer der så nogle tosser udefra, som kommer ind og begynder at skubbe til værdierne. Så er det ligesom om, at vi sælger ud af de her muslimer, så går vi bare det imod, det er ligesom jeg. Mm. Hvor jeg siger, nej, vi bliver nødt til at hjælpe dem, fordi de er altså under pres, for nogen siger, nu er du ikke rigtig muslim mere. Mm. Og når de så prøver at søge over til os og sige, jamen, kan I ikke hjælpe os, fordi vi er jo ligesom danske. Ej, nej, for du er muslim. Ikke? Altså det bliver igen de der kasser, hvor jeg siger, vi bliver nødt til at hjælpe
de danske muslimer, som har været her, og som vil Danmark, og demokratiske, har de samme værdier, og som der er kulturmuslimer som os. Ja, fuldstændig enig. Altså, der er nødt til at være et eller andet, der er nødt til at være et eller andet rum, en eller anden plads, hvor de her muslimer, der er danske, kan stå. Fuldstændig. Uden at skulle føle sig marginaliseret. Ja. Eller, men at der er måske også lidt et ansvar der. At, eller man, de har også selv lidt et ansvar der. Vi skal bare sørge for, at den plads, den er der, til at de kan stå der. Altså, de skal have den plads, og vi skal være... Ja, og så klar. Tror jeg også, at vi skal også være bedre til som samfund at ture og dele tingene op. Mm. Ikke? Fordi vi har ligesom tilladt den her gruppe ekstreme muslimer, som der er i Danmark, har vi tilladt ligesom at tage ordet muslim og sige, sådan her være muslim. Mm. Ikke? Lige så vel som der er nogle, undskyld jeg siger det, nogle nære, som der har taget ordet nære og siger, Tom, nære, det er negativt, det er vores ord. Mm. Hvor jeg siger, nej, kan jeg vende, vi bliver til at have den her udlæg igen. Mm. Det er fair nok, at du synes, at det er negativt, at det går ondt på dig. Men vi bliver nødt til at have det liggende herude ved det neutrale. Mm. Fordi det er ikke dit ord, det er heller ikke mit ord. Så det jeg gør, det er, at jeg tager egentlig ikke ordet fra dig. Jeg prøver bare at sætte det tilbage på midten og sige, vi bliver nødt til at dele om det. Mm. Og det er det samme med muslimer og religion og sådan ting. Vi bliver nødt til at have det ud, så vi kan debattere og sige, prøv at det ligger herude, og så er det, hvordan vi ser på det. Mm. Ikke? Og det kan vi så se ud fra nogle værdier, vi har, og så vurdere, passer det sammen eller passer det ikke sammen. Mm. Hvor det ligesom, vi har tilladt nogle ekstreme grupper bare at tage ord, som, nå, nu er muslim, det er sådan her. Ja. Er der en muslim, der stiller sig op og siger, prøv at jeg er faktisk dansker og muslim og totalt demokrat, jamen så står de ekstreme muslimer og siger, men højrefløjen står også og siger, nej nej, han er ikke en af os. Det kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Ja. Ikke? Fordi at islam er jo grundlæggende ond. Mm. Ja, det er hvis du fortolker den, men altså hvis du tager Koranen og kigger på Bibelen, så er det jo lige sindssyge koncepter. Mm. Altså det er jo vanvittige bøger og skrevet, ikke? Det er sådan en helt anden snak. Så ja, vi bliver igen nødt til at snakke om årsag, vi er nødt til at snakke om intentioner. Vi bliver nødt til at snakke om værdier. Ikke? Altså. Jeg er lige nødt til at anholde, at der er også nogle teologiske forskelle på de to bøger. Altså, ja, nu går jeg ikke op i religion, så der skal jeg ikke. Jeg synes jo, grundlæggende. Der er vanvittige ting i begge to, men der er nogle rimelig essentielle forskelle. Jamen det er der nok, men det jeg mener med det, det er, at... Men der skal være rum til at kunne tolke det på den måde, man nu... Ja, og vi skal huske på, at du kan godt være troende muslim i Danmark, og så stadigvæk være et helt almindeligt dansk menneske. Mm. Som et eller andet sted bare siger, at jeg er troende. Ja, hvis du tegner Mohammed, gør det mig rigtig, rigtig ked af det. Og jeg vil bede dig pænt om at lade være. Jeg kunne aldrig finde på at gøre dig ondt. Jeg kunne aldrig finde på at slå dig eller noget som helst. Men jeg vil have lov til at ytre mig. Mm. Selvfølgelig må du det. Ikke? Altså, så det er mere den der med, altså vi har også religiøse kristne tosser. Ikke? Altså, i Kolding ser der tre præster, som statsansatte, ikke? Som ikke vil vige homoseksuelle og fuldstændig ekstreme, hvor jeg tænker, jamen, dem skal vi også kigge på. Mm. Men vi skal have det rum, hvor vi kan gå ind. Det er sjovt, fordi dem lige præcis med kristne præster og sådan noget, ikke? Det, der, de er fair game. Altså det er, nu snakker du om venstrefløjen, hvad man vil kommentere på, og hvad man ikke vil. Der er det okay at kommentere på deres religiøse holdninger. Men det er jo fordi, at for mig er det blevet sådan en anden mærkværdig religionsdebat. Mm. Altså det er en religionskrig, religionsdebat. Det er det ikke for mig. Det er en værdikamp. Det vil sige, at om du er ekstrem kristen, eller du er ekstrem muslim, eller ekstrem buddhist, det er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med. Fordi jeg tror på lige ret med kvinder, ytringsfrihed, mangfoldighed, danske værdier, som er helt unikke. Men jeg vil lige så meget gå imod de præster i Kolding, dem har jeg da også råbt og skrejet om. Det er bare ligesom om, det blev bare ikke rigtig bemærket. Det er ligesom, dem må du gerne være efter. Ja. Der er lige et emne, jeg gerne vil runde her også. Det er noget med humor. Ja. Og hvad den politiske korrekthed gør for humoren, eller ikke gør for humoren. Ja. Og det, der, vi har jo nogle eksempler, for eksempel med det her radioprogram, hvor man fortalte nogle vittigheder, som var skødende. Ja. Der var nogle nære vittigheder imellem. Ja, det må man sige. Og der var så hende her... Mary Consolata. Lige præcis. Ja. Som lavede en shitstorm der, som endte med, at det her program simpelthen blev taget af, og man var ude og undskylde osv. Og det forekommer mig bare at være uproduktivt. Ja. Og jeg tænker langt hen ad vejen, at humor er virkelig, virkelig vigtig, hvis vi skal nærme os hinanden. Ja. Det er så vigtig en del af den danske omgangsform, at hvis vi på en eller anden måde nedtoner den her mulighed for, altså der er ikke noget federe end folk, der har selvironi. Altså det... Men jeg synes jo, det er jo ikke kun humoren, der er problemet. Problemet er også kunsten. Mm. Problemet er, altså... Vi må aldrig nogensinde begynde at
at begrænse kunsten og humoren, satiren, og specielt ikke i Danmark. Vi har en fantastisk smuk kultur. Det er derfor, vi har klaret os så godt. Det er derfor, vi er sådan et frit land. Altså, vi har haft Svitmøllen, vi har revyhistorie, vi har en masse ting, og det er der, vi altid har været gode til at opleve de her tunge emner. Ikke? Mm. Så jeg synes, det var... Altså, jeg må sige, for mig var det jo forfærdeligt, da jeg hørte P3 blive undskyld. Ikke? Mm. Og jeg tænker, jamen, hvordan kan I finde på det? Yeah. Altså, vi må aldrig nogensinde begrænse humoren eller kunsten. Fordi at det kan godt ske, at Mary Consolata, hun bliver stødt over det. Det er fint. Det skulle hun have lov til. Og det er også, fint nok, hun siger det. Det må hun også godt sige. Altså. Ikke? Men hvem skal afgøre, hvad der er rigtigt og forkert? Ja. Altså, hvem skal afgøre, hvad der er sjovt? Man er så bange for, ja. at man tør ikke stå fast. Nej, fordi ideen var jo god nok. Ja, ja, og man glemmer, og der igen, man glemmer at diskutere, hvad det egentlig handler om. Ja. Det handler faktisk om, at lad os nu få dem ud, få dem sagt, så vi kan glemme dem. Mm. Ikke? Men det bliver så godt til, at de opfordrer til racisme. Vi siger, nej, de gjorde faktisk det modsatte. Mm. Men fordi, at vi igen har den der politisk korrekthed, så begynder vi bare at råbe med et eller andet. Vi tænker, vi glemmer at høre essensen. Mm. Vigtigheden af det her, ikke? Det er vigtigt, at vi tager de her ting. Det er vigtigt, at vi forstår de grundlæggende ting. Fordi hvis vi begynder at fire på ytringsfriheden, på humoren, jamen, så ender vi bare et sted, hvor vi ikke ønsker at være. Altså, jeg gav et eksempel med min søn. Vi har debatteret det meget, fordi han synes også, det er træls nogle gange at have en far, der ikke kan holde sin kæft som mig. Han er 20 år, ikke? Og vi havde faktisk en snak om Rasmus Paludan. Mm. Og han sagde, ja, men det er også... Hvorfor skal jeg sige, vi kan godt blive enige om, jeg synes også, Rasmus Paludan, han er en klaphat. Det er der ingen tvivl om. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, det der korstog, han er ved. Men vi bliver nødt til at beskytte ham. Og vi er nødt til at beskytte hans ret til at gøre det. Jamen, hvorfor det? Jo, siger jeg til ham, det er, at du skal huske på, der sidder nogle mennesker derude fra ekstreme miljøer, som sætter din far i samme bog som Rasmus Paludan, som mener, at jeg er lige så sindssyg, fordi at jeg bruger ordet nære. Fordi jeg voterer for, at nære bare et ord. Så vi kan ikke begynde at fire på ytringsfriheden. Det må vi simpelthen ikke. Vi må ikke begynde at fire på kunsten. Det må vi ikke. Det var ligesom, da Yahya Hassan, han skulle læse digte i Vollsmose. Mm. Og der var der også noget med, at det var ude, det ville koste en million. I der skulle politihelikopter, afspærring og bevæbnet betjente. Jeg havde bare sådan lidt, så må det koste en million. Ja. Altså, fordi hvis vi først, der kan vi sige 80. Nej, og det der er interessant i det, det er, at selvom vi skal stille alt det her op omkring, så står der stadigvæk folk og kigger på ham, der står i midten og siger, hvordan kunne det også være sådan? Ja. Jamen prøv at, du ser stadigvæk... Kan du ikke holde op med de digte? Ja. Hvor man tænker, jamen kan I slet ikke se, hvad der foregår udenom? Ja, ja. Altså, I står og snakker om et frit land, om et ytringsfrihed, om et land med en kultur, vi har kunne have revyer, vi har skrevet svigt, men vi har kunne bruge humoren. Lige pludselig er det farligt at stå og ytre sig, og der er ikke nogen, der reagerer på det. Ingen gang den fløj, for hvem det egentlig startede med friheden. Mm. Friheden til arbejderne, friheden til kvinderne, friheden til at kunne ytre sig. Dem, der kæmper for dem, det er som om, de skider højt og flot på det. Jamen, du kan bare lade være med at læse de digter op. Du kan bare lade være med at kalde dig nære. Nej, for det har jeg ret til. Ikke? Og som jeg siger, jamen, jeg vil da godt lade være med at tegne Mohammed, hvis du spørger mig pænt. Men du skal ikke begynde at true mig til det. Nej. Jeg vil godt tage hensyn til dig, men jeg vil ikke tage hensyn med en pistol i panden. Der må vi aldrig komme ud. Nej, der er også en forskel på, altså, om du har en eller anden pointe, og du gør det i en avis, hvor du gerne vil, eller i en bog, som det jo var helt afsættet for det her eksperiment i Jyllandsposten. Der er forskel på det, og så på at gå og tegne det sådan selv. Altså, jeg vil aldrig sådan gå ind til muslim og så tegne Mohammed. Men jeg synes, det er ekstremt vigtigt, at vi kan trykke en tegning Mohammed. Ja, og vi skal have ret til det, og du må gerne ytre dig sur. Men det er det der med, at folk forstår, at vi har et problem, når jeg for eksempel, med de ytringer, jeg har, som på ingen som helst måde er racistisk. Jeg er på internet. Og lidt racistisk. Ja, lidt af måske. Der. Over for nærende specielt. Men at jeg skal passe på mig selv, fordi jeg ytrer mig. Mm. Ikke? Altså, at det ikke er et problem for folk, at folk kan se det problem, det synes jeg er skræmmende. At personer som mig lige pludselig skal være kontroversielle, fordi jeg kalder mig selv nære. Ja. Ikke? Altså, så jeg synes, det er nogle vigtige værdikampe, vi er i gang med, og vi bliver nødt til at få brudt den der med, og gøre det til en religionskrig, eller den her krænkelsesbølge, der fryder ind. Og så må vi lære at kunne debattere om de ting, som gør ondt. Så jeg plejer altid at sige, det handler ikke om, at vi skal være enige, det handler om, at vi skal nå til enighed. Og der er en kæmpe forskel. Ja, og det er også, altså, vi skal også på en eller anden måde træne os selv til, at det at føle sig krænket, er ikke et argument. Nej, altså fordi du føler dig krænket, ikke, så bliver du ret. Nej,
Og det, der, er blevet, der, der er en tendens til, at noget føles forkert. Noget, så kan vi tale om det, eller jeg har ret, fordi jeg er krænket. Og så. Nej, det har du ikke. Det er fint nok, du har den følelse, men vi er nødt til at tale om substansen. Og det er også der, jeg synes, det, altså, det er jo der, jeg synes, det er lidt et problem med, med den enorme indvandring, der er til Danmark. Det er ikke noget at gøre med, at jeg er specielt mod, noget mod de mennesker. Altså, slet ikke det. Det er noget at gøre med, de har et ansyn på respekt. De har et ansyn på ytringsfrihed. De har et ansyn på demokrati. Det vil sige, det kan godt ske, at de kalder det det samme. Men det er ikke det samme, fordi i Danmark er det helt unikt. Og det er derfor, jeg godt forstår, det er svært at komme fra Mellemøsten og sige, at jeg er demokrat, og jeg går ind for ytringsfrihed. Og så kommer man til Danmark, og så oplever man den her. For det er noget helt, helt andet. Altså, det er jo, altså, jeg kan så ikke godt forstå den. Men vi bliver også nødt til at holde fast i at sige, at det er vores tolkning af det, og det er det, der har gjort os stærke. Det er den klub, du melder dig ind i. Ja, og du er meget velkommen til at være, men du bliver nødt til at forstå, at ytringsfriheden, den er ukrænkelig. Og det kan godt ske, at der, hvor du kommer fra, at ytringsfriheden, den gælder indtil det kommer til blasfemi, så gælder den ikke mere. Ja. I Danmark gælder den hele vejen. Ja. Nu har vi jo så heldigvis fået fjernet blasfemiparagraffen. Heldigvis da ikke. Det er jo der, jeg synes, så jeg forstår godt, at det kan være svært for folk fra andre lande at komme til Danmark. Det forstår jeg jo meget godt. Jeg har også amerikanske venner, der kom til Danmark og slet ikke kan finde rundt i det og tænke, altså, da jeg var teenager, var der nogle udvekslingsstudenter fra USA, der kom over, de kunne slet ikke forstå, at pigerne rum med bare bryster på stranden, det var i 80'erne, det var de gode dage. Det var de gode gamle dage, ja. Og man bare kunne drikke bajer som 16-årige, vi fyrte den af og kom hjem kl. 6 om morgenen. Det kunne de slet ikke forholde sig til. Ikke? Og jeg kan godt forstå, at det kan være svært at komme til Danmark. Men det betyder, at vi i Danmark skal være bedre til at holde fast i det. Vi er til at holde fast i de værdier. Og de ting, det betyder ikke, at vi skal til at udskamme nogen. Altså, der er nogen spurgt på et tidspunkt, jeg mener du, at islam skal forbydes? Nej, vi skal ikke forbyde islam. Vi skal bare lade med at tage så meget hensyn til islam. Det vil sige, at det skal ikke være til debat, om du må sidde i en fuld burka nede i Føtex, bag kassen. Nej, det må du ikke. Jamen, det er ikke, fordi du er muslim, det er bare, fordi du må det ikke. Du må heller ikke sidde med et Batman-kostyme dernede. Det må du heller ikke. Det er ærgerligt. Det lige med Batman, ja. Det kunne være lidt sjovt, det kunne være lidt sjovt verden. Ja. Men det er lidt ligesom om det der med, at vi skal være bedre til at bare holde fast i vores værdier. Fordi jeg tror på, hvis vi bare holder fast i de danske værdier, så er det enormt svært at være ekstremist i Danmark. Ikke? Altså, det er det der med, at kvinder og mænd er lige. Og sådan er det bare. Ikke? Altså. Nej, du må ikke gå og skære din lille søns tissemand. Det er hans tissemand. Og det er helt simpelt. For det må du ikke. Jamen det er religion. Jamen, prøv at høre, vi har religionsfrihed. Men det betyder ikke, at du må gøre lige, hvad fanden du vil. Så det handler om, at vi skal tilbage til vores værdier, tilbage til det Danmark, som du sagtens kan leve i, selvom du kommer fra et andet land og har en anden religion. Det kan du sagtens. Vi skal bare holde fast i det, for det er helt unikt, og det er det, jeg kæmper for. Jeg kæmper ikke en kamp imod nogen religioner. Jeg kæmper en kamp for Danmark, for de danske værdier. Og det er ikke specielt tilegnet nogen, der er født her eller noget som helst. Altså, jeg kender sgu folk, der er vokset op som muslimer, der sidder og spiser dansk mad, og synes, Poul Reichers film er fantastiske. Så det er ikke det, det handler om. Men det er det, du altid gør til. Det handler om, hvad du har her. Det handler om herinde, ikke? Og det er jo der, den organisation, jamen, jeg er født i Danmark. Ja, men det er sgu da ikke ensom, at du er dansker, altså. Det, jeg tit gør i debatter, når vi snakker om værdier, det er det der med at prøve at forklare det i anden sammenhæng. Altså prøve at tage muslimerne ud af ligningen. Og for eksempel sige, at hvis lige pludselig kom en strøm af kinesere til Danmark, så ville jeg også synes, det var forkert. Fordi på et eller andet tidspunkt, så ville være så mange kinesere, at de synes, det er okay, og de vil advertere for, at vi skal have lov til at spise hunde i Danmark. Og det synes jeg ikke er fedt. En McDog. En McDog, ikke? Og det tror jeg ikke mange danskere. En hotdog. En hotdog. Helt andet scenarie, ikke? Det er bare, så er det, og det er bare ufedt på Rådhuspladsen, ikke? Ja. Man får lige noget andet. Man. Ja, en lille pudelhund, der sidder der, og det er så dagens menu. Så for mig handler det meget om, at vi bliver nødt til at forstå, jamen, lige meget hvilke masse indvandrere kommer udefra, så vil det altid påvirke os. Jeg vil ikke ønske, at der var en million amerikanere, der kom til Danmark. Fordi lige pludselig så vil de få flertal, så vil de sige, at vi skal alle sammen lov til at gå med våben. Brasilianske samba dansere. Den kan vi så diskutere. Så kan det være, at vi kan få de bare bryster tilbage på stranden. Det er godt, Tom. Det er været en fornøjelse. Super. Tak for det. Selv tak.